Tror du på julemanden? Ja. Hvordan kommer du i julestemning? Det gør jeg, når sneen falder og når familien er samlet. Hvad er dit bedste juleminde? Vi plejede at holde jul hjemme hos mine bedsteforældre i Nødebo, og hvis det ovenikøbet var en hvid jul, så var det fantastisk. Hvad er den bedste julegave, du har fået? Til de unge, der var det nok spillet The Simpsons Hit and Run, og til de lidt ældre, der var det måske, der fik guitar for første gang. Hvad er den værste julegave, du har fået? Jeg fik engang et par fodboldstøvler, der var alt for store. Hvad er din yndlings julesang? Må man have lov at nævne, at et barn er født i Bethlehem, er skrevet af min tip-tip-oldfar, A.P. Bamfag. Hvem vil være den bedste julemand i truppen? José Gallegos. Han har ligesom hyggen og kompositionen til at hygge om julen. Kære sønderjyske fans, jeg ønsker en rigtig glædelig jul.